Hej Nielsen, det er nu mandag morgen, og jeg har været op siden klokken 5. Få min kaffe og få lidt at spise, og så er jeg så rykket ud her. Lige nu der er jeg i Max. Lager. Hjem. Nye kontorbygning herovre. Jeg er herude for at hente vores planter. Se lige her en gang. Som sagt, du kan huske, at vi har vores lager her. Vi har i dag begyndt på at læse på vores biler. Som sagt, vi går i gang med at plante i dag. Vi har et par dejlige piger til at hjælpe. Det ser sådan her ud ved Mac. Over halvdelen af planterne er væk. De er under transport til vores plantage. Alt går efter planen. Nielsen. Udon Thani. Ampøpen. Thailand.